Velkommen til Medina. Det har længe gået træt i rockbranchen. Men 1. februar udkommer Fjelds nye plade. No Bullshit. Profiloptik har Danmarks mest tilfredse brillekunder. Hele 96% vil vælge os igen. Vi synes også, du skal være tilfreds. Derfor giver vi op til 1.500 kroner for dine gamle briller, hvis du køber et par nye i Profiloptik. Så kan du selv opleve den service og rådgivning, der får vores kunder til at give os topkarakter. Vi ses i Profiloptik. Bang & Olufsen introducerer sit slankeste tv nogensinde. Sublim billedkvalitet og kraftfuld Bang & Olufsen lyd. Et levende kunstværk i glas og aluminium. 40 tommers nytænkning for 43.500.